tons rejer og laks tør nu op. Der er ingen diesel i nærheden til kølemaskinen. Lasten er ikke til at redde. Det er ikke så sjovt med, for det vil være koldt. Om natten går ned omkring frysepunktet, ikke? Og... Nej, man må godt snakke hjem. Snakke om, hvad der er sket, hvis der er sket noget. Den ene har måske snakket med konen og derhjemme og fortalt, hvordan vejret er, og ja, det er så det. Går en tur op og ned i gaden. Det er så sjældent, man får lov til at gå på motorvej. Ja, nu har jeg læst den her bog 3 gange her, så franske aviser kan man opkøbe. Jo, det kan man godt, men man kan ikke læse dem. Men man kan jo sove det meste af tid væk. Eller noget af den i hvert fald, når man ikke går med de andre. Hele dagen i dag har lastbilerne stået stille. Det har forhandlingerne også. Og chaufførerne har en god sag. 74% af den franske befolkning bakker dem op. Og det er også derfor, at de har styrken til at udvide konflikten de næste par dage. 400 lastbiler holder stille i Frederikshavn og Hirtshals. Aktionen for større skattefradrag var tydelig at se her på havnen i Hirtshals. Omkring 50 lastbiler sidder mere eller mindre frivilligt fast i langturschaufførernes blokade. I Frederikshavn stillede de første lastbiler sig på tværs i går aftes ved 8-tiden, da Stena Lines færge fra Göteborg kom ind. Siden har bilerne hobet sig op. Nu holder omkring 300 lastbiler på havnen. Jo flere der kommer, jo bedre. Kan jo få lukket hele, så er det bare dejligt. Nu skal de jo til møde i morgen, og så må vi høre, hvad udfaldet det bliver der. Og indtil da, så er I her? Det er vi, der er varm kaffe i kantinen. Vi er nok tiden til at gå. Du har ikke noget imod at blive spærret af vejen? Nej. Jeg har selv tænkt på, at vi burde have gjort det her for længe siden. Chaufførerne vil have større skattefradrag på deres udlandsture. I dag får de 150 kroner per dag. De vil have det hævet til 500 kroner, nemlig samme niveau, som håndværkerne får det. Du vil ikke arbejde gratis, vel? Det vil jo andre heller ikke. Vi har et dobbelt husførsel hele tiden, jo. Du skal betale for det, der har derhjemme, og du skal også betale det, der har i bilen. Det køleskab, det er sådan set, at vi har alt, hvad vi ellers foretager os derude, og det skal vi betale for. Skal vi bade og toilet eller noget. Det hele. Stena Line opgav allerede i nat at tage flere lastbiler med fra Göteborg. Kun personbiler slippes igennem blokaden. Så også i Sverige håber ventende lastbiler sig op. For os, som sagt, så tror jeg, at vi tager tingene igen, men det er klart, kortsigtet, så koster det os en del penge i det, vi mister trafik, som kører til Sydsverige. Ikke alle lastbilchaufførerne er lige begejstrede for blokaden. Især de udenlandske chauffører er irriteret over at få afbrudt deres tur. I must lose about 12 o'clock this day. That's not possible. We must wait now. I Hirtshals, hvor omkring 20 norske chauffører er strandet, er der ingen sure miner. Tværtimod. Jeg synes det er bra, den kamp som angår os egentlig os alle sammen. Så jeg synes vi skal stå sammen om dette. Og de sidste nyhederne er jo også at sympatisere i Norge. Svinesund er stængt af norske og svenske chauffører. Til aktionsgruppens store irritation er der 10 ud af de 30 danske langturschauffører, der ikke holder frivilligt på kajen. De er imod aktionen. Jeg mener jo så til det, synes jeg, det er det samme som at leve på nas. Man lader nogen tage balladen, og så bagefter så tager man fordelen af det, hvis der bliver nogle fordele. Selvom nogle af chaufførerne er spærret inde imod deres vilje, vil Frederikshavn og Hjørring politi ikke gribe ind. Og hos Color Line afventer man også situationen. Sådan som situationen er i øjeblikket, så gør vi ingenting. Men altså, hvis det eskalerer, at man laver yderligere krig, så må vi jo vurdere situationen på ny. Og vores reporter Mads Gudiksen står i øjeblikket på havnen i Frederikshavn. Og Mads, hvor længe fortsætter blokaden? Ja, foreløbig ser det ud til, at blokaden fortsætter med uformindsket styrke heroppe i Frederikshavn. Det er ikke sådan, at der er kommet flere lastbiler til, men de lastbiler, der er her, de bliver her, siger chaufførerne. Og en af dem er talsmanden. Hvor længe vi rent faktisk blive holdende her i Frederikshavn? Som stemningen den er i øjeblikket blandt chaufføren, den er meget god og positiv, så der har vi til hensigt at fortsætte, eller eventuelt, hvis skatteministeren kommer med et gunstigt udspil, er vi da klar til at starte op med øjeblikkelige varsel. Men fortsætter er det frem til jul, eller hvad? Det håber vi da ikke, men lad skatteministeren komme med et udspil.
I ligger lidt langt væk fra der, hvor tingene i virkeligheden sker. I har telefonkontakt med aktivistgruppen, men det er jo ikke jer, der snakker med skatteministeren. Er det ikke lidt svært at holde stemningen oppe heroppe? Der er en vældig god kommunikation imellem Padborg og det heroppe, så vi ved alt, hvad der foregår dernede, og vi får også at vide, hvad der foregår inde i regeringen om det. Her midt på dagen, der var der nogle lastbiler, der fik lov til at køre. Betyder det, at der ikke er helt blokeret heroppe? Nej, det gør der ikke. Men der var nogen med nødhjælp til Folkekirken, der skulle til Afrika. Og der var nogle enkelte dyretransporter. Og der var en enkelt med fersk fisk, som skulle til Strandby og omises. Og de har fået lov at starte op. Og der var 2 enkelte svensker uden sovekabine, der har fået lov at tage med færgen hjem. Ellers er der ikke nogen, der... Men det er mange millioner kroner eksport, der går tabt her. Er det ikke lidt groft at sætte det ud af spillet, bare fordi I vil have nogle skattelettelser? Jamen, vi er da ked af det lige så vel som alle andre er det. Men vi synes stadigvæk, det skulle skatteministeren have lov at svare på. Han har haft 5 år til det nu. Det får ikke jer til at ryste i bukserne? Overhovedet ikke, nej. Okay, tak skal du have. Foreløbig holder lastbilerne altså her, og begge færgeselskaber heroppe, Stena og Larvik, har besluttet, at der ikke kommer nogen lastbiltransporter hertil, og det vil også være dumt, for de kommer ikke længere end opmarchpladsen her. Havhavne har det meste af dagen været lammet af lastbilchaufførernes strejker, og vi har vores reporter i Halskov. Hvordan er situationen der? Ja, her i Halskov kommer der bestemt ikke nogen lastbiler igennem lige i øjeblikket. I morges var der en samling på omkring 50 lastbiler, men nu er man helt op på 150. Og de har gjort det smarte, at de har sat 2 lastbiler op her, så det faktisk kun er personbiler, der kan komme igennem. Og chaufførerne er indstillet på at blive her. De kræver lovning fra skatteminister Carsten Koch på, at de kan blive ligestillet med andre faggrupper. De vil have de vil have skattefradrag, når de kører i udlandet, ligesom alle andre faggrupper. Og får de ikke det, ja, så er de faktisk truet med at lukke indfaldsvejene til København allerede i aften. Og Københavns politi har allerede sagt til morgenbilisterne, at det måske er en god idé at tage offentlige transportmidler. Ja, tak Igal. Jeg vender tilbage til dig om lidt. Og vi går så videre til Padborg, hvor eksportchaufførerne fuldstændig kontrollerer trafikken. Cyklen er langt det hurtigste transportmiddel i Padborg de her dage, hvor lastbilerne blokerer den lille grænseby. Det er også derfor, at jeg ikke bare kan stå og sige på en rampe dernede. Her til aften havde den tidligere TV-avis mange opmærksomme seere på et af de store trokkercentre, efter en lang dags blokade af den dansk-tyske grænse. Al persontrafik ledes over Kruså-grænse, og her holder chaufførerne nøje kontrol med, at der ikke slipper gods over. Heller ikke i mindre varebiler. I selve toldområdet i Padborg er der overalt fyldt op med ventende lastbiler. Med lastbiler, vi har jo hverken materiale eller mandskab til det, og hvor skal vi gøre af dem? Og hvis vi begynder at pille i den ene ende, jamen, så kører det bare nogle andre hen og holder bagved. Så det er ikke muligt. Har der været episoder af nogen art undervejs? Det har ikke været episoder af voldshandling eller lignende. I dag har hele landet været ramt af blokader, der har bremset godstrafikken. Her i Frederikshavn var der til aften ophobet omkring et par hundrede lastbiler på havneområdet. Mange af chaufførerne har nu siddet over et døgn i deres lastbiler. Vi har holdt os inden 5:30 i går aftes. Hvordan er det? Ja, vi må tage med, som det er jo. Vi skal have noget mere for at køre. Og andet gør det. Blev du fanget i blokaden, eller er du selv sådan en blokadevagt? Jeg er selv med i. Hvor længe bliver I ved? Indtil vi får lige fod med andre, håber jeg, at vi kan blive ved med at stå sammen om det. Det håber jeg. Skatteministeren er under stærk pres af blokerende chauffører på den ene side, og på den anden af økonomiske realiteter i sagen om skattefri rejsegodtgørelse. Mit ansvar som minister, løsninger som er holdbare, langtidsholdbare. Chaufførerne kræver samme skattefri godtgørelse som bygningshåndværkere, og der er forskel i dag. Et eksempel. Hvis man opholder sig i Tyskland i mindst 3 døgn, ja, så kan den offentligt ansatte kontorchef få op til 660 kroner til kost og logi per døgn. Salgsdirektøren i privat virksomhed det samme, og bygningshåndværkeren kan også komme op på det beløb i skattefri godtgørelse. Mens langturschaufføren efter en anden regel får 150 kroner i døgnet, og turistchaufføren 80 kroner. Det skal dog understreges, at det er et tænkt eksempel, som ikke dækker alle situationer. Hvad vil det koste, hvis man skal imødekomme chaufførernes krav?
så er jeg bare sige, hvad får vi på vores 750 kroner? Det er en skid. Så var det ikke snart på tide, at vi begyndte at gøre et eller andet for selv at få en fagforening? Der blev skudt med skarpt på SID i Padborg i dag. Chaufførerne mener ikke, at fagforeningen bekymrer sig om deres forhold. Eksportchaufførerne har haft ondt i fradragene siden skattereformen i 1987, og de synes ikke, at SID har gjort nok for at løse problemerne. Nu har de mistet tålmodigheden. Har du tillid til, at SID kan opnå et fornuftigt resultat for jer fremover? Nej, det har jeg ikke. Fordi jeg tror ikke på, at SID er interesseret for os som chauffører. Formanden for transportgruppen i SID mener ikke, at han kunne have gjort mere. Jeg forstår ikke, når chaufførerne siger direkte, at vi ikke har gjort noget. Om ikke vi har gjort nok, ja, hvad er nok? Vi har gjort, hvad der er menneskeligt muligt, men når vi kommer til en skatteminister, kan vi altså ikke pålægge ham nogle ting. Vi kan heller ikke tro med strejke eller konflikt eller på anden måde. Men vi har gjort ham opmærksom på de urimeligheder, der er i den forskelsbehandling, der er omkring skattefradragen, henholdsvis for håndværkere, bygningsarbejdere og så chauffører. Vil det sige, at det faktisk er chaufførerne, som ikke helt har forstået, hvordan spillereglerne er? Ja, det vil jeg da håbe, det er, for vi har gjort alt, hvad vi kan gøre. Timer siden, der var der i hvert fald en engelsk chauffør, der havde fået nok. Han kørte med juletræer og sagde, at hans juletræer ikke var noget værd efter den 24. december. Så han listede lige så stille afsted. Og Jan Sørensen, er det et tegn på opbrud i rækkerne? Nej, det er det ikke. Der var en enkelt, og han nåede os mod forbi heroppe, hvor vi havde åbnet for personbilerne, som vi ikke regnede med, der kom nogen. Og det var en enkelt, og det sker ikke igen. Men er det meningen, hvorfor skal det gå ud over de udenlandske chauffører? Vi har selv situationen i Frankrig, hvor danske chauffører banner over deres aktion. Ja, der må vi jo så også sige, at vi bliver også holdt inde dernede. Vi kan heller ikke komme ud dernede. Vi så jo, at danske vognmænd, de refererede til, at de holdt dernede med levningsmidler, ikke, hvor de ikke engang kunne få dieselolie til det. Hvor deres ladninger går til ved det. Så vidt muligt, at vi kan holde dem her, og de fleste af dem har da også sympati for det, vi laver. Så det er da kun en rar ting. At det, der sker i Frankrig, at det går ud over vores chauffør, må det jo være det samme heroppe. Det kan ikke være anderledes. Men kan du forstå, at de er sure? Ja, det er vi jo også, når vi holder i Frankrig. Vi har også mange gange sympati for det, men vi er også presset i den anden ende. Så vi prøver også på ligesom at sige, at vi vil også komme hjem, hvis det kan lade sig gøre. Men det er jo blevet sådan, at nu prøver vi alle at hjælpe hinanden. Der er også fragtmændene, som vel er ret ligeglade med altså fragtmænd, som kun kører i Danmark, som aldrig kører i udlandet, som er ret ligeglade med det her fradrag. Hvad med dem? Jamen, selve fragtmændene, der kører kun deres 8-10 timer om dagen frem og tilbage, der har vi lidt problemer med ligesom at kan spore det. De siger, de bakker os op, men vender man ryggen til dem, så ved vi ikke, hvor vi har dem. Men det er jo også en lille del af det, jo ikke også, men som det ligger der, synes jeg godt, vi har fat i det hele med, at de har sympati for det. SID, de siger, at de ikke forstår særlig meget af det parlamentariske system, når I kan opføre. Jeg har lige fået oplysningerne, men har endnu ikke fået billeder derfra. Vores reporter på stedet fortæller, at politiet fjerner lastvognschauffører fra et jernbaneterræn, hvor man i aften forsøger at få gods over grænsen. Der er nu ophobet over 1.500 lastvogne omkring grænsen. Tidligere i aften holdt chaufførerne endnu et fællesmøde, mens de venter på en politisk reaktion på deres krav. Toldområdet i Padborg klokken lidt i 9 her til aften. Udenfor keder lastbilerne sig på andet døgn, men indenfor er stemningen høj. For hvert møde i fragtterminalen bliver chaufførerne flere og flere, og for hver ny melding om sympatiaktioner bliver klapsalverne højere og højere. Det er tilbage på de danske eksportchauffører. Men reelt er chaufførerne i præcis den samme situation, som da blokaden startede søndag aften. De er ikke kommet nærmere deres krav om et større skattefradrag. Så der er intet nyt fra fronten. For hver time, der går uden et resultat, er chaufførerne parat til at gå endnu et skridt videre med blokaden. Og det betyder altså, at konflikten bliver mere og mere mærkbar også for andre. Spørgsmålet var her først på aftenen, hvor meget der skulle til, før politiet begynder at bryde blokaderne. Det kan vi så forstå, Ole Hamtenberg, er ved at ske nu. Ja, så vidt vi har fået at vide her, og det har lige fået bekræftet af politiinspektøren her, det er, at der er nogle ferskvarer, der prøver ligesom at smutte over på jernbane, og der vil chaufførerne så vil hindre ved en menneskeblokade, som politiet så har bedt om at fjerne sig fra banelemmer. Jeg vil passende spørge dig, er det her det første skridt i en optrækning af konflikten? Det håber jeg sandelig ikke, for det er jo klart, det er politiets opgave at sige til folk, at de ikke må stå på jernbanelægene. Men bliver den her blokade snart brudt endegyldigt fra jeres side?
Det vil jeg ikke udtale mig om. Men det er jo et job. Vi kan jo ikke komme udenom, at det er ulovligt, det de gør. Jamen det er helt rigtigt, det er ulovligt, hvad de gør, men I kan også se rundt omkring, det er jo ikke bare i Padborg mere, nu er det over hele landet, at der er blokade. Så vi kan i hvert fald ikke med de ressourcer, vi har her, lige bryde det hele på én gang. Men den aktuelle situation er ude på banelemmet. Det er så i hvert fald et sted, I har sat grænsen. Jamen det er jo klart, at vi prøver jo på at holde sådan nogle tiltag nede. Der har også været andre episoder rundt omkring i byen i dag, men jeg har forstået, at man fra ledelsen, distrikternes ledelses side har sagt, at det vil man heller ikke have. Men altså, det vi prøver på lige nu, det er at se, om vi kan få nogle billeder friske over fra jernbanelemmet, og så håber vi kan vende tilbage med det senere. Det får vi se, hvordan det går. I mellemtiden kan jeg fortælle, at blokaden er begyndt at ramme en række erhverv på pengepungen. Eksporten af for eksempel juletræer, ost og fisk er ramt hårdt. Også slagterierne taler allerede i dag om tab i millionklasse. Ikke meget snart sker noget. Også i Frankrig optrapper chaufførblokaden nu på 9. dag. Aktionen tvang i dag myndighederne til at rationere benzinen. Bordeaux her er tæt på at være tørlagt for benzin, og det er også her blokaderne er værst, fordi Frankrigs ministerpræsident Alain Juppé er borgmester i byen. Landet over har chaufførerne lammet godstransporten på 182 blokadepunkter. Deres krav er rettet mod arbejdsgiverne, at de vil have højere løn, lavere pensionsalder og kortere arbejdstid. I øjeblikket forhandler parterne, der skulle være fremskridt, men ikke nok til at stoppe aktionen, siger fagforeningerne. Som herhjemme koster også denne franske blokade dyrt, ikke alene for franskmændene, men også for de hundredvis af udenlandske chauffører, der er fanget i konflikten. Foreløbig har Storbritannien og Spanien klaget til den franske regering, men situationen er låst fast. Un café crème. Endnu en kop kaffe. Endnu en dag i Frankrig. Carsten Petersen er strandet midt i den franske lastbilsaktion, som tusindvis af andre udenlandske lastbilschauffører. Gruppen her blev fanget som nogle af de første for 9 dage siden. På dage, der var det ikke så meget. Det gjorde det sgu egentlig ikke så meget, men efter at gå 2 dage, så må man godt ud og bestille lidt jo. Man går hen og bliver doven. Jeg går rundt her og jeg ikke laver en skid. French truck drivers get right, but they take us for hostages, and that's all I want to take from them. Same situation. I have 23 ton of cotton waste, and as I say, the same. We are just being held hostages, and that's it. Her er vi så hos blokadevagterne hos den anden front. De kæmper for en højere løn, færre timer og en tidligere pensionsalder. Og de har intet til års for de udenlandske chauffører og tabt dem laster i milliardklassen. C'est une question européenne. Si les conditions de travail des chauffeurs français, hollandais, anglais sont différentes et que le dumping social se fait de cette façon-là, ce n'est pas acceptable. Nous sommes en Europe, ce sont nos routes, elles sont communes, elles traversent nos pays. C'est ensemble qu'il faut réaliser. Ingen tvivl om, at chaufførerne står fast på deres krav. Her til aften er der fortsat roligt hos blokadevagterne bag ved mig, men tålmodigheden er ved at slippe op, og den franske regering er under hårdt pres. Forløbet har den set passivt på, men Danske chauffører i dag blev så trætte af ventetiden, at de i protest tog privatbilister som gidsler. Både danske og udenlandske chauffører mener, at konflikten kan give konfrontationer, hvis den fortsætter. Især var de tyske chauffører ved Rødby utålmodige i dag, hvis de ikke kommer afsted torsdag aften, altså i aften, så kan de se frem til et endnu længere ophold på den tyske side, hvor man nemlig ikke må køre lastbil lørdag nat. 7 lastbiler fik Christian Jensen ved hjælp af politiet igennem blokaden i Padborg i går. Christian Jensen og en ven er selv på vej til Enno Havsgaard i Hirtshals. 2 læs med fisk, som ikke længere er helt frisk. Det havde vel en værdi på mellem 800.000 og 1 million. Og nu der ja, værdien den er i hvert fald halveret. Produktionslokalerne har stået tomme hele dagen. Nu er fisken nået hjem igen. Den skulle have været i Italien, men Enno Havsgaard må forsøge at få det bedste ud af fisken. Alligevel er de taknemmelige. Jeg synes, de har gjort et fantastisk stykke arbejde. Det er faktisk lidt imponerende, at de som de eneste er lykkedes indtil nu at komme ud af Padborg og få vores fisk leveret tilbage her. Det var ikke uproblematisk at få fisken hjem. Blokadevagterne ville ikke lukke de let fordærvelige fisk igennem, som det ellers er kutyme. Undskyldningen lød:
Kun levende dyr slipper igennem. Men blokadevagterne er ikke glade for Christian Jensen. De mener, han har forsøgt at omgå blokaden. Det er ikke rigtigt. Så er jeg blevet, uden min tilladelse, blevet lastet fisk på mit ladespor i Padborg. Uden min viden. Og det var fisk til Holland, Belgien og Frankrig. Og det var 2 transportører, som ikke har fået lov til det. 7 andre lastbiler fra en vognmand fra Skagen med pladsfisk til Hirtshals forsøgte i eftermiddag at gøre Christian Jensen kunsten efter. De aktionerende chauffører ødelagde den forreste lastbils bremser, og vognmanden opgav forsøget. Jeg kunne godt køre ned og hente lidt mere dernede, men jeg ved ikke, hvor klogt det vil være, at jeg selv kører derned. Det skal vi lige vurdere. Af Danmark, der kom hul i blokaden ved vognmandsruten på Storebælt, men det blev lukket igen. Godt 130 lastbiler nåede at benytte sig af hullet i blokaden her på vognmandsruten mellem Korsør og Nyborg i dag. Andre kom for sent. Hullet var lappet igen kl. 16 på Nyborg-siden. Jeg tager hjem af færgen nu, så tager jeg hjem og holder fødselsdag. Nu gider jeg ikke mere. Nu gider du ikke sidde og vente mere? Nej. Hvor lang tid har du ventet? Jamen, jeg har været aktuel siden tirsdag aften, oppe i Aarhus. Forvirringen begyndte sidst på formiddagen, da den mindre Spodsbjerg Tors overfart åbnede for lastbilerne. Det smittede kort efter af på vognmandsruten, der ellers var blokeret på Korsør-siden. Forvirringen var total. Sidst på dagen var der ingen, der vidste, om ruten var spærret eller ej. Ham her havde opgivet, lå lastbilen stå i Nyborg, tog færgen hjem til Korsør, men blev sendt retur igen, da det forlød, at blokaden var brudt. Du har regnet med, at du kommer over nu? Ja, det er jeg. Vi har slet ikke hørt noget, da vi sejler over. Der er ikke nogen, der snakker noget. Da først jeg kom op på billetkontoret, så fik jeg vide, der var lukket. Folketinget reagerer uvished i gelederne. Blandt chaufførerne i Padborg hersker der her til aften forvirring og rådvildhed. Chaufførernes talsmand Ole Prysse vil kl. 19.30 opfordre til, at blokaden opløses. Her ved blokadens yderste forpost, motorvej E45, et par 100 meter nord for grænsen, ved chaufførerne ikke helt, hvad de skal tro på. Vi ved ingenting. Jeg har lige snakket med ham, den er god nok. Jamen, vi har vores kontaktmail her, og vi har ikke fået nogen ved endnu. Hvad hvis han siger det sådan? Hvad siger I så? Det må vi alle sammen afgøre. Det er ikke kun os, der kan afgøre det. Så det er noget, I skal stemme om alle sammen deroppe, eller hvad? Det må du være. Hvad tror du, stemningen er? Jamen, jeg vil ikke have noget at stå her i de sidste par timer, så jeg ved ikke, hvad stemningen er deroppe. Men jeg mener, vi skal blive holdende. Hvad med dig? Mener du også, I skal blive holdende? Jamen, hvis vi får vores krav igennem, så skal vi jo selvfølgelig køre. Men hvis du vil blive ved? Ja, vi bliver ved indtil vi får besked på noget andet, jo. Indtil der bliver enighed. Hvad hvis Ole Prysse mener, at det skal opløses? Hvad siger du så? Jamen, det må vi jo stemme om alle chaufførerne. Men vi skal da snart til at køre lidt, jo. Går jeg ud fra. Du vil så anbefale dine kolleger at køre hjem her om lidt. Hvorfor det? Jo, det vil jeg, fordi jeg synes her i eftermiddag, dengang, efter vi havde fået bilerne væk fra hende i Padborg, så blev konflikten for hård, fordi chaufførerne fandt ud af, at det egentlig var meget bedre uden biler. Undskyld. Så det du mener er, at omkostningen er blevet større end målet? Nej, jeg vil sige det på den måde, at den er ved at være så stærk henne i Padborg nu, at den bliver farlig, fordi at, det ender med, at det kan blive slåskamp og sådan noget sidst. Det ønsker jeg ikke. Så selve konflikten spidser for meget til. Det siger du dermed også, at hvis I blev stående, så vil I næppe opnå mere. Er det sådan, vi skal forstå det? Nej, jeg ved jo, at politikere er meget svært ved at kende, at de har taget fejl. Så vi må se på tingene, som de kommer, men det er faktisk en af de grundlag, at jeg tror, det er meget svært at bøje politikerne. Så der kommer næppe mere fra den kant i denne omgang. Hvis I kører i aften for eksempel, hvad er det så? Et nederlag eller en sejr eller lidt af hvert? Hvad er det? Jeg mener ikke, at det her det kan kaldes et nederlag. Det her, det tror jeg ikke, man har set før i dansk historie. Og det er også derfor, altså det er fordi, at det har været meget, meget uretfærdigt. En gang til, Ole, den hørte jeg ikke. Nå, hvor langt fra? Ja, det har været meget, meget uretfærdigt. Det er sket for chaufførerne gennem de sidste 12 år. Det er derfor, det har kommet til sådan en konflikt. Hvad har vi her? Er det en aktionsform? Man kan sige, at I har kørt en faglig aktion på noget, som ikke har faglighed, derimod har med skattefradrag at gøre. Er det en aktionsform, vi skal vente og se fra jeres side? Stiller du op en gang til noget lignende? Altså, hvis det er sådan, nu ser vi, hvad det udvikler til her de næste par måneder. Jeg håber så på, følge på, at politikerne også
gå hen og vise lidt velvilje til at se på sagen endnu en gang. Jeg ved det ikke, men vi må prøve at se på tingene. Men måske hvis chaufførerne bliver behandlet lige så uretfærdigt gennem lang tid igen, så skal vi prøve at se på tingene en gang til. Ja. Til allersidst, Ole Preuss, hvad siger dine kollegaer til dig i aften? Jeg var jo godt klar over, at det kunne godt give en lussing fra mine kollegaer. Men samtidig må man stå på Øretøvens holdeplads. Det er bare sådan, er det. Så skal du vej til at opgive i hvert fald.